Matematikaflevering U21. Opgave 1. Her bruger jeg metoden for at finde A i en lineær funktionsforskrift. I denne metode sætter jeg mine kendte værdier ind. Når jeg har fundet resultatet af A, som i dette tilfælde giver en halv, så sætter jeg et af mine kendte punkter ind, 0,5, ind i metoden for at finde A sammen med punktet 30,19. Det gør jeg for at finde ud af, om grafen for f går gennem punktet 30,19. Det gør jeg også med det andet punkt, 4,7. Da ingen af resultaterne giver en halv, går grafen for f ikke gennem punktet 30,19. Opgave 2. Her har jeg valgt at bruge den eksponentielle funktionsforskrift. I den sætter jeg min procentvise stigning ind på a's plads. Det gør jeg, fordi a er fremskrivningsfaktoren, som svarer til vækstraten. 1,0029 minus 1 er lige med 29%. Derefter sætter jeg det kendte befolkningstal ind på b's plads, fordi b er begyndelsesværdien. Opgave 3. Her begynder jeg med at sætte regnestykket op ved at skrive 1, der hvor der står m, og 2, der hvor der står n. Så regner jeg først tallene ud i tælleren, og derefter tallene i nævneren, så resultatet bliver 5/8. Opgave B. I denne opgave starter jeg med at skrive min brøk op, som jeg skal isolere. Derefter sætter jeg m ud foran parentesen, og så går m'erne ud med hinanden, og til sidst så har vi 5 divideret med 2m plus 3n. Opgave 4a. Her bruger jeg Pythagoras til at finde den sidste side i trekanten. Da jeg har hypotenusen og en katete, skal jeg trække de to sider fra hinanden. Så jeg sætter de to tal i anden, så regner jeg ud, hvad de giver i anden og minuser dem. Det resultat, jeg får ved at minus dem, sætter jeg så i kvadratrod, og kvadratrod 64 giver lige med 8, så siden BC er 8b. For at beregne B1, C1 tager jeg brug af skalafaktoren. Så derfor dividerer jeg den lange side og den korte side for at finde forskellen mellem de to. Det giver 1,5. Så for at finde siden B1, C1, så ganger jeg siden BC, som ligger parallelt med siden B1 og C1. Så jeg siger 8 gange 1,5, og det giver 12. Så siden B1, C1 giver 12.